Altså Benja, du har haft en god dag. Helt sikkert. Det var det, vi gør måske, fordi hvis du skal have noget cool, så bare et glas og stille det ind igen. Altså så kan du altid tage den ind i køleskabet. Nå, cola? Ja, for den er ikke særlig kold. Altså, Nå, bare tage et glas, og så gider du bare stille den ind igen. Altså, jeg tror, du snakker med glas. Nej, overhovedet ikke. Slet ikke. Hvad? Er du... Hvad? Hvad er det så? Du er ikke alt det. Hvordan har jeg gjort det? Okay, Jon, så vi skal måske lige tage os sammen og rydde det her op. Så fik vi ham alligevel.